til dyrecenter.dk, Lister Dyrecenter. Her efter Aldi kommer Q8, og efter Q8 der drejer vi til højre ind af Møbelgårdsvej. Og dyrecenter.dk ligger på Møbelgårdsvej nummer 19. Der triller vi lige ned her. Så er det sådan set ikke mere end 300 meter hen ad vejen her. Der ligger lidt forskellige industri og fabrikker. Og så længere en masse forskellige webshops. Det første kendetegn, det er den her fitnesscenter Loop, der kommer på højre hånd. Du kan lige prøve at dreje kameraet, den kommer lige der. Yep. Og så kommer vi sådan set næst her til venstre, 4-5 hus nede. Der er sådan et hvidt skilt, hvor der står Barbecue Master og så dyrecenter.dk. Og så er det nummer 19 her. Og så drejer man simpelthen bare ind til venstre her og parkerer foran vinduet. Og så er der vareudlevering til højre, så man går lige rundt om hjørnet. Nu går lige rundt om hjørnet til højre og ind til vareudlevering. Så det er sådan set det. Hej!